Hej Joder, og velkommen til en ny video på kanalen. Det er lang tid siden, jeg har været med. Jeg har været i sommerhus, jeg har været på Roskilde, og Sebs, han har været i gang med alt muligt hjemme. Han har også holdt fødselsdag, han har været til barnedåb, eller bare, hvordan, der var en, der blev født. Ja, bare mødt min nevø. Der var et menneske, der blev født, og det skulle Sebs selvfølgelig være med til. Men jeg skal ikke være med til, at hun skulle føde. Sebs, han modtog babyen. Jeg er selv i chok. Men det er det, vi kan. Vi er ikke kun fodboldidioter, vi er også fødselsidioter. Ja, i hvert fald, hvis jeg er med til at føde. Men det, der skete af, det er, at vi skal fortælle jer om holdene til fodboldidioterne kom. Og grupperne. Og grupperne. Vi har simpelthen også lavet grupper. Og så kommer vi også med vores ekspertviden på, hvem vi tror, der bliver nummer 1 i de respektive grupper. Og det var skide fedt, hvis I skrev ned i kommentarfeltet, hvem I tror, der går videre for de her grupper her. Der går to hold videre for hver gruppe, men vi nævner kun en hver for hver gruppe, som vi tror på. Ja, ja. Og hvis I er nye her på kanalen, så er vi fodboldidioterne. Han hedder Sebs, jeg hedder Johan. Vi laver en 2-3 video om ugen, og det kunne være skide fedt, hvis I gad at subscribe og smide et like på den her video her. Ja, så har vi også en Instagram-side. Ja, vi har en pissegod Instagram-side, hvor der kommer masser af rygter op, og ja, det går godt. Ja, vi rammer snart 8.500 an. Det er rimelig fucking vanvittigt. Det er nemlig rimelig fucking vanvittigt. Men nu til videoen, og vi starter med gruppe A. Det er Mads Gottlieb, Tobias Møller fra gutterne. Det er gutterne hold 1. Kan vi godt kalde dem. Så er det Mathias Hjort og Tyrker, hold Paradise og Reality-holdet. Og så er det Paluk og Trakowski, som det sidste hold. Ja, og det vil jeg faktisk sige, at noget af en dødsgruppe. Ja, det er alle grupperne af dødsgruppe. Synes jamen, jeg synes den her den er ekstrem hård. Svær at sige, hvem man tror på. Jeg kender ikke Hjortens fodboldkundskaber. Det gør jeg heller ikke, men jeg har set ham. Og han er en stor fyr. Han er en stor fyr. Ja. Det er ikke det største mål. Det er det ikke, nej. Jeg forestiller mig også, at en tyrker med en fortid i Horsens kan gå ind og lave daller. Hjort, han står der. Han har lige fået, lad os sige det som det er, barberet hans røvhul. Det kan I hoppe ind og se på hans kanal. Han vokser røven, ikke? så han står altså skarpt derinde. Ja, det må man sige. Og jeg tror faktisk, muligvis godt, det kunne blive de to, som der bliver etter i den gruppe. Ja. Selvom Tobias Møller skulle være rigtig god på bolden, Mads har selv sagt, han er lidt en pleb. Paluk, jeg ved ikke, hvor stærk han er. Trakowski, han er jo bestemt en af profilerne til den her turnering her. Men jeg går med en tyrker Hjort. Ja, jeg går med Paluk og Trakowski. Okay. Ja. Sindssygt. Jeg regner med, at Paluk han lige stepper op den dag, og så Trakowski han holder niveauet, som vi lige kan. Vanvittigt, vanvittigt. Ja. Okay, men så til gruppe B. Der har vi et FIFA-hold. Det er JK og Matt. Begge to FIFA-streamer og YouTuber. Så har vi Oscar Rosenstrøm og Robin Rasmussen. Og så det sidste hold, det er Rasmus Johansson og Kul Dennis. Ja, og det er jo så her, at folk de tænker, og ja, man sover ikke nogen ved at sige det her, Kul Dennis, han har lidt ekstra kilo. Har han niveauet til det her? Rasmus er muligvis profilen til den her turnering her, vil jeg mene. Og Kul Dennis, Man skal ikke tage fejl af, at han har et ekstra kilo. Han skulle være en habil fodboldspiller. Og jeg kalder faktisk, at de bliver etter. Ja, det gør jeg også. Det gør du også? Ja, det gør jeg også. Vanvittigt. Ja. Okay. Og det er ikke noget ondt mod de andre, men jeg tror næsten... Rasmus er fucking dygtig. Rasmus er fucking dygtig, først og fremmest. Og Kul Dennis, han... Altså, ud fra... Jeg har jo hængt meget ud med Kul Dennis. Vi har lavet nogle sange. I når hører Ølbowling, hvis I ikke har hørt den. Ud fra hvad han siger, så er han i hvert fald god med bold. Ja. Så det siger du også, du er, kan man sige. Ej, jeg siger, at jeg er en fantastisk pasningsspiller. Og jeg må bare ikke være bagerst, fordi jeg kan ikke følge med nogen. Men Kul Dennis, han skulle være god med bold. Så jeg går helt klart med dem. Ja. Og så er der det en gruppe C, som vi kalder den. Og der har vi Brøndby e-sportshold. Der har vi Dingo og Fredberg som første hold. Så har vi Quack fra Esbjerg. Og Momme fra Casio. Og så har vi Oliver og Anders Place. Jeg har jo en lille fidus til nogle Brøndby-drenge. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er simpelthen fordi, jeg har skrevet lidt med Fredberg. Og ikke jeg har smidt penge på dem. Det må vi jo ikke. Men nej, det går vi heller ikke ind på sådan noget. Hvis jeg skulle smide penge på nogen, så var det Brøndby-drengene. Og Fredberg han har skrevet til mig, at Kondin måske ikke er der, men jeg tror stadig på en Dingo Fredberg. Det kan jeg godt forstå. Det er også to, der kender hinanden godt. Dingo skulle være, som du sagde med Kul Dennis, han skulle være ret habil med en fodbold. Men jeg sætter mine penge på Quack og Momme i den her gruppe.
Heller ikke et dårligt bud. Jeg tror også, at de kan et eller andet med en bold. Og jeg kender simpelthen ikke Oliver Anders' altså skills inden for fodbold. Nej. Så den er svær at bedømme. Det kan være, de overrasker. Men i den her gruppe, der sætter mine penge på Brøndby. Ja. De har jo stået på en stor scene før. Godt nok ikke så stor en scene, som der er her i fodboldligaen. Altså. Superliga. Superliga går hjem og landshold og sådan nogle ting. Ja. Det bliver større. Det bliver meget større. Det er det, man vil vinde. Ja. Pengepræmien er ikke helt lige så stor, men det er det her, man vil vinde. Ja, præcis. Det er hoven over internettet. Ja. Præcis. Og så sidste gruppe. Sidste gruppe, der har vi Futte og Ronny, drengrøverne. Og så har vi Drøjer og Benjamin, som er gutterne hold 2. Og det skal lige siges her. Benjamin er lidt usikker. Drøjer skulle have spillet sammen med en, der hedder Mathias J. Larsen. I kender ham måske fra Instagram. Han har også en YouTube-kanal. Fløj fyr. Han melder simpelthen fra. Han skal til Skagen med hans familie, og det skal der også være plads til. Så vi har skrevet til Benjamin, men han sidder pt. På en 18 timers lang rejse hjem fra Bali. Ja. Og så kan vi lige give et skud ud til Benjamin og sige, hop ind og se hans video. Den er lige lagt ud. Bali. Pissefed video. Du har været der. Jeg har været der. Ikke oplevet helt lige så meget. Men stadigvæk flot video. Og vi håber, at Benjamin han vil være sammen med Drøjer. Ja. Og så det sidste hold. Det er Mads Lund og Niklas. Larsen. Ja. Lige præcis. Niklas Larsen, nyforlovet, smash forelsket. En Mads Lund, I kender ham måske som en spasmager, tager pis på introer. Jeg tror ikke, at de går hen og vinder den her gruppe. Jeg tror faktisk, det bliver drengrøvende. Ja, okay. Jeg har allerede set en video, de har været ude at træne Futte og Ronny. Jamen det har man jo set mange gange efterhånden i deres vlogs, at de er ude at spille bold hele tiden. Men det her, det er decideret teamwork. Afleveringer til hinanden, skyder på mål, det er måske bare fordi jeg håber det, men jeg håber at Ronny og Futte, at de løber med guldet. Det kan også være sjovt. Og altså, Futte, stabil højreskøjte. Og Ronaldinho. Ronaldinho, altså bare, han er overalt på banen. Man ved aldrig, hvor han er, men han er der. Så jeg håber på dem. Ja, jeg tager Drøjer og Benjamin. Det kan du også forstå. Drøjer. Det er et stabilt hold igen. Ja, jamen Benjamin, han kan komme rundt omkring med sine ben. Ja. Han er en karatekriger. Ja, og muskuløs fyr. Ja, det må man sige. Jeg tror, at 100% er en af dem, der er bedst kondi i alle dem, der er med. Ja, i hvert fald den, der står skarpest. Det tror jeg godt, man kan sige, uden at sove nogen. Ja. Og så Drøjer, han er jo også inde i det her futsal-trick, ja. Jeg ved ikke, hvad det hedder, game. Ja, futsal-game. Så det er et spændende hold, men jeg går med drengerøvene. Og jeg tror egentlig, det var det. Ja, husk at skrive ned i kommentarfeltet, hvem I tror, der vinder de forskellige grupper. Det bliver spændende at se. I kan også skrive, hvem I faktisk tror, jeg vinder hele turneringen. Det kunne jeg også sagtens. Det bliver spændende at se, og jeg glæder mig bare. Det bliver konge. Jeg glæder mig også vanvittigt meget. Og så kan vi allerede sige, at den ene sponsor er næsten 100% på plads. Og I kan måske regne ud, den er herovre, og den er derovre. Fuck! Det er Adidas. Så det er også derfor, vi skulle have styr på drengene. For vi skal have bestilt trøjer hjem til alle holdene. Og tusind tak til Adidas, hvis I ser med. Det er konge. Der er ikke noget betalt i det her. De kommer højst sandsynligt bare lige til at donere nogle spillersæt. Og det er vi skide taknemmelige for. Men ja, det var det. Tak fordi I så med. Tusind tak fordi I så med. Husk at smide et like, husk at subscribe, husk at skrive noget i kommentarfeltet, hvad I tror, du vinder. Og så ses vi bare i den næste video. Hygge jer i de ordre.